København Karate Klub dyrker den traditionelle Goju-Ryu Karate Do-træning. En søgen efter sit indre jeg igennem træning af krop og sjæl. Karate er en af de få sportsgrene, der tager udgangspunkt i både det fysiske og det mentale. I klubben lægger vi vægt på, at begge dele trænes i et naturligt samspil. Alle timer starter med en fælles meditation, hvor man kobler af fra hverdagen, samler sine tanker og forbereder sig mentalt til den kommende træning. Karate omfatter kredsløbs, udholdenheds- og styrketræning. Træningsformen har mange muligheder og fordele. Hele kroppen bruges. Færdigheder som smidighed, balance, koordination, hurtighed og reaktionsevne forbedres. Psyken styrkes, og det samme gør evnen til at koncentrere sig. Kombinationen af fysisk og psykisk træning er med til at give en personlig udvikling. Det giver sporten en dybere mening og et langt bedre velvære i det daglige. Karate er meget mere end det. Karate er en individuel holdsport, der bygger på respekt. Det er også en kampsport, selvforsvar, disciplin, og det er for alle aldre. Man bliver aldrig for gammel til at dyrke karate. Målet med karate er at opbygge karakter, forbedre adfærd og opfordre til beskedenhed. Men der gives ingen garanti. København Karate Klub er en breddeklub, der også rummer eliten, og hvor du altid er omgivet af professionelle instruktører. Hos os er der plads til forskellighed, i respekt for traditionerne, et mærke, en familie.